Kom, drenge. Det er klar. Kom på. Det tager tid, hva'? Ja. Men det bliver ikke en specielt sjov video, hvis vi bare laver planken i 5 minutter. Det er jo Nej, det er ikke godt. Vi klipper. Bare lave Jeg speed kan up. godt se. Speed up. Kom. Bolden. Kom. Det er umuligt at få alle til at lave samtidig. Vi kan også bare lave armbøjninger, fordi så træner man også core imens. Nu prøver vi lige. Og chest og skulder. Kom. Kom med nu. Er I klar? Og så her, ja. Lav det. Hvad laver du? Hvad laver du der? Nej. Ja, du skal ikke i Det er midten. ikke for hovedet, det der. Du skal ikke i midten, mand. Det er godt, kan det. Sådan der. Midtmand. Klar? Ja. Hvor præcis, hvad laver du der? Hvad? Er du ikke herovre? Man kan lige Er vi i gang? Ja, ja, vi er klar. Okay, det er stå. Jeg ved hvor på den ene side, men min krop er der. Hvor er kameraet? Der, der. Jeg kan godt se, ja. Vi er startet. Ja. Det er flere timer, men det er bare kedeligt. Det kommer også ind. Efter en time. Et minut nu. Hvor blev musikken af? Fordi han bruger sin telefon, det er den her. Vi er ikke selv på musik og timer til. Det er også svært. Jeg tror, jeg kan lave armbøjninger i længere tid end planken. Ja, det smider ikke, mand. I'm half minute. Yeah, the Rogan Festival. Ja. Thanks for that. 20 minutter på 2. Nu tager man nyt der på børn på det. Vel nu lige. Ôi, du min keo mày. Hvor er det? Her, hva'? Og nu med en ekstra challenge på. Klar. 3, 2, 1. Dygtig. Hvor lang tid? Hvor lang tid? Hvor mange minutter, hva'? What? Wow. Dygtig. What's going on? Sometimes you have to make your children take the lead.
snart på bøn. 22, 23, 24, Hvor mange minutter, hva'? 4, 1,5. Oh, six pack already showing. Prøv lige at se albuen. Prøv at se på albuen. Den er labyrint. 46. Dygtig. Han kan godt lide at have taget 5 minutter. Ja, du kan